Hvis ellers jeg overlever det her, så vil viden om i dag, ud over at fortælle om den nyeste viden inden for dykkersyge, også vise indslag fra Sverige og Norge. Hjelm på. Ja. Og den lægger vi ned over hovedet på dig. Det er godt nok tungt, alt det her. Og så trækker du ned over ansigtet og gør fast her. Sådan der. Ja. Og når du kommer lidt længere ned, så går det et skridt baglæns mod højre, så kommer over på den platform. Du skal lidt længere ned. Og så går du over mod højre. Ja. Ja. Men er det altid